Nu er vi kommet til det sidste nummer, og det er et Adderley nummer, der hedder Work Song. Thank you.
skal I have. Det var Pelle som Büllow, Jonas som Helle, Helle Marstrand. Yeah. Jeg er faktisk på 2 minutter i 8, så vi har ret til at spille en lille nummer.